Hvad så, lidt gaming ammunition, det er mig Steffen, og velkommen tilbage til en ny uge af opdateringer og tilbud på PlayStation Store. Og ja, det er jo blevet en ny måned, hvilket betyder, at der er nye gratis spil til PlayStation Plus medlemmer. Og det er altid dejligt hver måned, at der er de her gratis spil. Og i den her måned er det Styx Master of Shadows til PlayStation 4. Og det er Rocket League til PlayStation 4. Jeg kan lige sige, at Styx, det er sådan et stealth-spil, hvor det gælder om, at du skal gemme dig. Og Rocket League, det er noget med nogle robotter og fodbold. Det lyder pretty awesome, så det skal jeg i hvert fald have downloadet. Så er der Entwined, tror det udtales, til PlayStation 4 og PS Vita. Så er der Mousecraft til PlayStation 4, PlayStation 3 og Vita. Og der er Rain til PlayStation 3. Og der er Geometry Wars 3 til PS Vita. Så det var de gratis PlayStation Plus spil, vi får i den her måned. Så er der Deal of the Week. Der har vi Little Big Planet 3 til PlayStation 4 og PlayStation 3. Til PlayStation 4 koster det 149 kroner, og til PlayStation 3 koster det 159 kroner. Og som sagt, som jeg sagde i sidste uge, så er der digitale tilbud. Og jeg sagde jo sidste uge, at jeg ville tro, det ændrede sig fra uge til uge i 4 uger. Og der er altså også nye tilbud, digitale tilbud i den her uge. Der er blandt andet Life is Strange til PlayStation 3 og PlayStation 4. Der er Daylight. Der er Slender the Arrival. Der er Guacamole. Og der er Octodad. Men der er flere endnu, så hvis det er, at I selv vil se de her tilbud, på, eller digitale tilbud hedder det, så klik på linket nede i beskrivelsen. Det var simpelthen alt det, der var i denne her uge. Og jeg håber, I får en fantastisk dag og en fantastisk uge. Hej hej!